prøve at se ham. Hold da kæft. Så skal vi huske at vinke til ham. Vi står lige her og skulle lige... Han vipper sgu lidt med vingerne, ham Hans der. Han har sgu altid været sådan lidt ustabil. Lige om lidt så falder der et eller andet ned i hovedet på os. Han skulle styre på det. Synes ikke rigtig...